Priserne var så høje, at de fleste kun fløj på firmaet. Hvad siger du, Tulle? Hvad jeg har trang til kylling en gang til kaffe med stang til? Nej, om et moment vil jeg have en faldskærm på. Jeg vil ære at gå. '50'ernes første elsker var naturligvis piloten. Og filmens første pilot var naturligvis Paul Reichardt. Heltinden var naturligvis stewardesse, og hvis hun hed Bodil Kjær, var lykken fuldkommen. Det kunne få danskerne til at glemme både Morten Korch og Kjeld Abel anno 1953. Et møde med din mund, før vi går hjem. Ønsker jeg mig kun, før vi går hjem. En aften er forbi, nu visker jeg godnat og kysser dig på gensyn. Du, jeg har aldrig følt himlen så nær som nu. Hjem til klokkeren. Drømme og længes på Cassiopeia. Jeg har aldrig følt himlen så nær som nu.